alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvis I en dag sidder inde i en lang køreturbil, og jo røvsygt keder jeg, og I ikke kan finde på noget at lave, så er der jo de her håndtag. Så kan jeg vise dig, hvad du kan gøre. Så kan jeg begynde på et... For helvede. Der er ikke nogen gode steder i den her bil, hvor den kan stå. Undskyld. Så kan jeg bare gøre sådan her. Så kan jeg træne lidt i bilen. Jeg ser lige, om jeg kan med sikkerhed på. Ja, det kan I lave, når I keder jer af bilen. Der er en mere ting, I også kunne lave, og det er at se mine videoer og like og subscribe. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og tryk på klokken, og så ses vi i den næste video. Farvel.